Der er så et par black swans, som man måske skal tage højde for. Det ene, det er carbon capture. Så jeg læste en del om carbon capture teknologier. Det koster sådan $600-800 per ton nu, per ton CO2. Og for lige at sætte det i perspektiv, for at lave 1 ton CO2 skal man brænde for eksempel en halv ton olie. En halv ton olie, det er 3 tønder. 3 tønder koster cirka $200. Så det er lidt surt at bruge $600-800 på carbon capture for noget, som koster $200. Men man regner med om 5-6 år at være nede på $100. Og når man er det, altså $100 per ton CO2, man fjerner, ikke fra atmosfæren, man fjerner det fra skorstenene, fra gaskraftværker, kulkraftværker osv., så begynder det at være sådan, at man er nødt til at sige, okay, det er vi okay med, så det gør vi bare, det siger vi bare, man skal gøre. Og det kan jo også altså, ske automatisk, hvis der er CO2-afgifter, der er høje nok til det. Og på den måde, så kan carbon capture måske udgøre omkring 15% af den CO2-reduktion, vi når frem til i 2050. Men det kan også udgøre meget mere, fordi hvis det bliver rigtig billigt, så kan man sige, jamen hold da op, jamen, altså, vi har jo den her fantastiske infrastruktur til kul, olie og gas, og specielt gas er jo ret rent i sig selv. Så hvorfor ikke bare køre videre med det? Og så tager vi bare CO2'en og pumper ned i jorden, eller laver cement, eller bobler i vores sodavand, eller hvad vi nu skal bruge det til. Så kører vi bare videre, og det vil sige, der er jo faktisk en case for, at de her olieselskaber, som mange ikke vil eje af moralske årsager, som jeg jo ikke mener er lidt overfladisk, fordi altså, verden ville jo dø og sult, hvis vi ikke havde olie og gas lige nu. Det kunne du tale med Lars Tvede om i lang tid, tror jeg. Ja, ja, det tror jeg. Ja, det kan vi over nogle cocktails. Ja, ja, præcis. Eller en sodavand, tror jeg mere. Nej, undskyld, kom bare. Men derfor skal man altså ikke afskrive de store olieselskaber, det skal man bestemt ikke. Ja. Og så er der den anden ultra dark horse, det er, at efter vi har jo et firma, der hedder Supertrends, hvor vi laver sådan nogle prognoser for teknologiske gennembrud. Og hvis jeg kigger på den tidslinje, så står der i 2025, så har man vedvarende kernefusion, som kører i en eksperimentel reaktor. Og jeg har læst mange analyser af det, og der er mange af dem peger på det. Det er der omkring, der er 60 eksperimentelle reaktorer, der er sådan så omkring 10, som virkelig er fremme i skoene. Og deres prognoser de ligger deromkring, og det vil sige, at altså, hvis man er i stand til at køre kernefusion i en eksperimentel reaktor om 4 år, så kan man køre det i en kommerciel reaktor om måske 15 år eller 20 år. Så har vi ingen problemer, altså så har vi ingen problemer, fordi så kan vi bare lave al den energi, vi overhovedet ved, vel, uden at skulle bruge en masse metaller, uden stor forurening osv.